godt ske. Det er fint. Så. Har du snakket med mig selv? Nej. Godt. Det skal du heller ikke kræfte med disse indstrænger. Hvad? Altså, det betyder ikke noget, det her. Det er bare til at tage nævnerne med, ikke? Hold op med det der udtryk, Louise. Lige nu mormor, når du ser så snærvet ud, det ved du ikke. For mormor, hun er gammel og grim. Så. Så går jeg lige ind og ordner det der med mig selv, ikke? Så kommer jeg og danser med dig. Det er skidt.